Hej girlies. I dag så skal jeg lave en fuld ansigtsmakeup med kun 5 produkter. Så jeg har udvalgt de 5 produkter, som for mig er vigtigst. Af dem jeg for eksempel tager med, når jeg rejser. Af dem jeg kan få lavet en rigtig flot makeup på. Og jeg har rykket ned på gulvet i dagens anledning, fordi jeg skulle have noget ordentligt lys under. Jeg har set hende, der hedder Becca Rose. Hun er en britisk-engelsk YouTuber. Lave det her, og som hun selv siger, hun har ikke set nogen lave det på YouTube, så derfor lavede hun det her tag. Og jeg har ikke set nogen danske YouTuber lave det endnu, så derfor har jeg tænkt mig at starte det. Hvis I kender nogen, som har lavet det, eller hvis I har set nogen, som har lavet det, så skriv det gerne ned. Jeg vil meget gerne se, hvordan de gør det, og hvad de laver, og selvfølgelig også, hvis du skulle have lyst til at lave det, så må du også meget gerne linke mig, så jeg kan se det. Det jeg tænker, jeg skal i dag, det er udvalgt 5 af mine favoritprodukter, som jeg kan lave en fuld ansigtsmakeup med, uden at det kræver for meget. Jeg har kun valgt 5 makeupredskaber, så altså børster og hvad end det nu ellers er til at hjælpe mig med det her look, fordi det skal være så nemt som muligt. Og det jeg vil starte ud med at gøre, det er Maybelline Fit Me Concealer, og jeg er farven 15. Den her concealer, den vil jeg både få til at fungere som concealer og som foundation, fordi den er så flydende. Og ja, det ser rigtig komisk ud lige nu, men jeg kan garantere for, at den gør altså jobbet og kan faktisk blive helt godt dækkende. Så tager jeg min svamp fra Sephora. Det var sådan set det lag, jeg havde tænkt mig at lægge som foundation. Nu vil jeg gå ind med den igen og lægge det som concealer, der hvor jeg har nogle små urenheder. Og lige et ekstra lag under øjnene. Det næste for mig, det vil være at få lagt noget puder. Fordi jeg er en shiny girl, og jeg skinner ret hurtigt. Så her setting brush fra Real Technique, hvor jeg bare vil sætte puder under mine øjne, lige for at sætte det ekstra lag concealer, så det ikke bliver sådan noget mærkeligt. Kan jeg være rundt om næsen igen? Så tager jeg en puderbørste, og så bruger med min Stay Matte. Det næste, jeg ikke kan leve uden, det er min Elf øjenbryns eyebrow kit. Det er nylig indkøbt, og det er i light, og jeg kan ikke leve uden det. Så vil jeg bruge pudret med en skrå børste. Yep. Og det ser virkelig voldsomt ud. Don't worry, det bliver bedre. Nu vil jeg gå ind med samme øjenbrynspuder. Og til det vil jeg bruge min fluffy børste fra Sephora, og den vil jeg simpelthen lægge her i i globelinjerne. Jeg går lige tilbage med min skrå børste og også ned i det her puder.
Mit fjerde produkt, det er Body Shops multibronzer i den, der hedder Warm Glow, 02 Warm Glow. Og den har forskellige, altså den er både en bronzer, men den har også lidt rødt i sig, og den har også noget highlight i sig. Den kan jeg så bruge til kinderne, som både er en bronzer, en blush og en highlight. Så. Med den her vil jeg så også gå ind og putte den på øjenlåget. Og til det har jeg valgt at bruge min fluffy Sephora børste igen. Og blender det sammen. Nå, det femte og sidste produkt er nok ingen hemmelighed. Og det er nok de flestes, hvad kan man sige, must have i enhver makeup. Det er mascara. Jeg har valgt at bruge en CoverGirl mascara, som jeg har været mig i USA. Og som jeg synes giver et rigtig naturligt finish look. Det er en hverdags makeup, som jeg har brugt og vil bruge og kan bruge og kommer til at bruge. Så jeg håber, det har givet jer lidt nogle idéer til, hvordan man kan bruge sine produkter på lidt andre måder, og at man måske ikke behøver så mange produkter, selvom det er meget sjovt at have og kan sidde og lege med. Men det er også det er en hurtig og nem udgave af et full face makeup look. Så I må meget gerne give det et thumbs up, og igen, hvis I har set andre lave det, så må I meget gerne skrive det ned. Og ellers vil jeg meget gerne vide, hvad for nogle produkter, som I bruger, fordi det her, det var mine fem produkter, som jeg tager med, hvis jeg skal nogle steder, fordi jeg ved, at det kan skabe et godt resultat. Så jeg håber, vi ses igen meget snart, og I får glæde og mulighed for at prøve det her af selv. Vi ses! Hej, hej. Hej, hej.